Velkommen til LPTV. For nogle dage siden, der var der nogle makkere, der kom på den her strandfest i Kolding ved Rebæk Strand. Der er vi nu på vej hen. Politiet var ikke så glade for det, så de lukkede det store koncept ned. Nu er der 400 tilmeldte til noget hygge noget. Og Martin Nusen, han var nysgerrig, så nu har vi pakket bilen med kager og løg, og så er vi på vej for at se, hvad vi kan gøre ved det. Jeg nåede jo at parkere bilen inden for det afspærrede område, hvor bommen pludselig mysterisk faldt af. Det var meget mærkeligt. Nej, den var åben, da vi kom. Jeg kørte igennem åben port. Ja. Jeg nåede jo at parkere bilen, hive håndbremsen, trække pulten ud på ladet, og så stod politibetjenten faktisk cirka og skrev min nummerplade. Yes. Det har kostet rigtig mange penge at få lov at komme her til Kolding og lave lige nøjagtigt ingenting andet at se en masse mennesker komme, vende rundt og køre igen. Nu har vi en bil spækket med en masse lydanlæg, og nu er det bare et spørgsmål om at finde ud af, hvad fanden vi skal. Vi holder vores egen fest. Vi holder vores egen fest på Bilkas parkeringsplads eller et eller andet. Jeg ved sgu ikke. Vi finder på noget. Bilfest på halvanden minut.
rigtigt, så lige om lidt kommer der Kenneth Galler. Lige her. Galler is in the fucking house. Vi prøver på at pakke sammen nu, og folk ikke kører hjem. Vi stalker! Det har fandme været en mærkelig oplevelse, det her. Først smider politiet os væk fra en fest, som viser sig at gå i totalt i skøjet efter en halv time efter, vi kører. Og lige pludselig så får vi bare 40 venner i Vejle, der bare er med på gas og gøjl. Så... De har spurgt os, hvornår der er race. Altså, jeg kan da godt lige starte Avis-vogn op og så lige tage en træk ud over dobbeltsporten. Kan jeg godt måske skygges. 3, 2, 1, LOUD!